HP. The stay right here is where we end this. Ja. Counter-terrorists win. Hvordan jeg er bare blodspøjt 4 steder, og hvor der kun 3. Get ready. This is a free fire zone. Jeg kan godt bare lide, at jeg bare kan se skud, der bare flyver efter du har skudt skuden af. Det er sådan, Ramte jeg dig der? nej, ikke engang, tror jeg. Ikke. Let's go, everyone. Terrorists win. Fucking nedtur det der. Sidste runde. Stay frosty. Counter-terrorists win. Hvad sagde du? Jeg sagde, det var sidste runde. Let's move out. Counter-terrorists win. Så skyder jeg sådan en halv sekund for sent, da mit aim er fløjet hen over dit hoved. Move! Der var et skud af. Terrorists win. Jeg klarede det dobbelt så godt, som du havde troet. Men han vil faktisk godt spille. Hvordan synes du, mit aim det er blevet? Han sidder inde midt i et game nu, så... Det er hårdt. Jeg vil da sige, at jeg var tæt på at knalde dig. par gange. Men hold kæft, et fucking nice lucky shot, jeg fik der, da jeg jumpede. Ja, det der jump der, det hacks is on, man. Det hacks was on. Det var fucking nice lavet.